Her hos Dan Palletizer i Vemmelev har man et anderledes tilbud til virksomheder, som ønsker at automatisere. Med tilbuddet ønsker virksomheden at gøre op med den almindelige opfattelse, at det er dyrt at investere i nye maskiner og automation. Det er ikke dyrt at automatisere, fordi at du kan leje en pallelaster hos os for en halv månedsløn. Og det vil sige, at du kan køre 2 eller 3 skift for ca. 18.000 kroner om måneden. Så det er ingen, der skal komme og sige, at det er dyrt. På Dan Palletizer producerer 85 medarbejdere pallelastere og transportsystemer, som bruges i blandt andet fødevarer, avis og kemiske industrier. Og selvom det er dejligt at have succes på verdensmarkedet, bekymrer det, at der ikke er større opbakning til at automatisere i Danmark. Det er ikke den opbakning til at automatisere, som det gerne skulle have været, på grund af, at man favoriserer alt for meget på timelønnen og ikke på den gode effektivitet, som vi har med den danske arbejdskraft. Her på virksomheden forstår man ikke, hvorfor mange danske virksomheder med god produktion ikke automatiserer. Det har store konsekvenser for dansk økonomi, og skal denne udvikling bremses, er det vigtigt at se på, hvorfor så mange virksomheder er lukket. Hvorfor vi er landet med så mange arbejdspladser, det er lukket i Danmark, mener jeg, at det skyldes, at folk er bange for deres eget job. Og det vil sige, at man investerer ikke, fordi man er bange for at gøre noget forkert. Og gør man ikke noget, så gør man ikke noget forkert. Og derfor er vi nødt til at have flere tekniske folk ind i de forskellige job igen, finde ud af, hvor har vi problemerne, hvad kan vi gøre, og hvordan får vi vores produktionsapparat op at køre på skinner igen. Fordi vi er ikke for dyre i Danmark. Alligevel ender mange danske job i Polen og andre lande omkring os. Med den begrundelse, at vi får løntunge. Men hele ideen med at automatisere er jo netop, at der kan spares på lønnen. Så der er kun én vej ud af problemerne. Det vi skal gøre i fremtiden, det er, at vi skal investere os ud af vores problemer. Og en af måderne, vi kan gøre det på, det er jo, at man kan starte, som vi gør i Dan Palletizer, hvor vi virkelig investerer i fremtiden. Vi går ind og lejer pallelasterne ud til folk, så de ikke skal betale noget, før de kan se, at det vi siger til dem, det er rigtigt. Håbet er, at andre virksomheder også vil udleje udstyr til digitalisering og automatisering. Derved kan virksomhederne undgå likviditetsproblemer, og det kan måske skabe vækst og job i Danmark. Virksomhederne har i høj grad brug for hjælp. Vi ved, at der står mange virksomheder ude, som gerne vil have hjælp i en automatiserings- eller en digitaliseringsfase. Mercantech er en af 17 partnerskoler i Combat-projektet. De er klar til at indgå aftaler med en række virksomheder om et samarbejde vedrørende automatisering og digitalisering. Vi har noget uddannet personale, nogle faglærte, som er i stand til at gå ud og vurdere direkte ud i virksomhederne, hvad kan den enkelte proces, hvad kan vi bidrage med. Vi kan hjælpe med at optimere processer, vi kan se på den automatiseringsmæssige del af det, vi kan se på digitaliseringsdelen, og så kan vi også tilbyde altså kompetenceløft af virksomhederne. Så kører vi igen. Skolen har for nylig købt 2 robotter, og de vil udover at bruge dem i undervisningen, også tage dem med på virksomhedsbesøg. Her vil de vise virksomhederne, hvor nemt det egentlig er at programmere og bruge en robot. Det, der er sket med robotterne her de seneste par år, det er, at de er blevet nemmere og nemmere at programmere. Og vil sige, den robot, vi ser i baggrunden, der kan man sådan set bare tage fat i den og føre den derhen til, hvor man vil have den til at lave noget. Og i gamle dage, der skulle man skrive og beregne enormt meget. Det slipper man for nu. Ikke kun programmeringen er blevet lettere. Udviklingen inden for robotteknologien har gjort dem væsentligt billigere at anskaffe. Så i gamle dage, der kunne en robot koste flere millioner, men nu er de nede i omkring 130.000. Og så er det til den pris, så bliver tilbagebetalingstiden 6-8 måneder. Det er selvfølgelig lidt afhængigt af, hvordan man bruger den, men det er ikke ret lang tid. Og selvom skolen vil afprøve robotterne ude på virksomhederne, er de godt klar over, at de ikke løser alle problemer. En robot er ikke altid løsningen, nej, det er det ikke. En robot kan være en del af en løsning, og en robot kan være med til at være en løsning, men robotten i sig selv er ingen løsning. Derfor er det vigtigt, at vi, når vi snakker robotter og automatisering, sætter det ind i en større virksomhedsmæssig sammenhæng. Mercantech ser Combat-projektet som en mulighed for innovation, der vil give skolen og virksomhederne nye muligheder. Combat-projektet kan det, at det kan være med til at definere nogle fælles projekter, som skoler og virksomheder i fællesskab kan udvikle. Noget, der ikke er set tidligere. Krone Vinduer har fremstillet døre og vinduer i 60 år og producerer mere end 30.000 emner om året. Selvom produktionen kører godt, er de overbevist om, at de med den rette hjælp kan optimere produktionen yderligere.
Vi kan få noget hjælp til at få optimere vores maskine og få fuld udnyttelse af det dernede. Fordi de har styr på de ting på maskinendelen, og det vil vi gerne have optimeret, så vi får det maksimalt ud af. Nu vil vi ind og finde dem i programmet. Derfor er en faglærer fra Skive Tekniske Skole i gang med at se på, hvordan han kan hjælpe virksomheden. Jeg kan hjælpe Kronevinduer med at optimere deres maskineri. Jeg kan hjælpe de der medarbejdere, der står ved den, med at forstå den form for programmering. Og det er der, vi skal hen. For at nå det mål, er det nødvendigt at se på, hvordan de enkelte programmer i maskinerne virker, og hvordan de kan ændres. Vi skal have en forståelse for, at man kan gå ind bagved i systemet og rette til, og via den vej egentlig komme længere igen, få et mere præcist produkt. Og præcision er ikke den eneste gevinst ved at optimere maskinens software. Men du kan faktisk køre den anden vej rundt også. Det er også muligt at få maskinen til at køre endnu hurtigere, og dermed optimere produktionen. Vi kan optimere vores produktion, og det bliver nemmere for vores produktionsmedarbejdere. Mere simpel produktion, ikke også? Overskueligt og hurtigere selvfølgelig. For uden et bedre workflow i produktionen, er det også muligt at udvikle medarbejdernes kompetencer. De får nogle dygtige medarbejdere. De får nogle, der tør at gå ind og gøre nogle ting, som de ikke har turet før. Det er det, vi satser på. Og at hjælpen virker, er medarbejderne ikke i tvivl om. Jeg bliver bedre til det at lave programmer og ændre programmerne, så at det bliver, som det skal være. For at flere medarbejdere kan lære, hvordan man kan programmere maskinerne, kan det være nødvendigt at komme på kursus. Det er så mulighed for, at det kan foregå i virksomheden her. Der er også mulighed for at komme ned på Skive Teknisk Skole, og vi kan køre nogle kurser for medarbejderne hernede. Både skolen og virksomheden får noget ud af samarbejdet. Jeg får hjælp af ham, og han har også lært noget, og jeg har også lært noget. Så vi har lært noget begge to. Hjælpen betyder rigtig meget for Kronevinduer. Det betyder meget for os. Altså, det er jo guldkorn, og kan få sådan at kvalificere folk ind og så hjælpe med de ting der. Og det er jo meget specifikke maskiner. Så det er virkelig guld værd for os. Det kan virkelig hjælpe os.